Jeg vil vise, hvordan man kan opbygge et regneark, et Excel-regneark, der beskriver væksten i en kaninpopulation. Et regneark er opbygget i søjler eller kolonner med navngivet med bogstaver, her A, B, C, D, E osv., og rækker, som er nummereret. Og jeg starter heroppe i celle A1 med at skrive en overskrift. Kaninvækst, og jeg vil formatere den. Klikker lige enter og går tilbage i cellen, og så kan jeg formatere den med farve og størrelse. Sådan. Læg mærke til, at teksten den kan godt flyde ind over nabocellen, hvis nabocellen er tom. Så vil jeg skrive en anden tekst her i celle A3. Der skriver jeg vækstraten for kanin. Kolonien den vokser med 5% om måneden, så jeg vil gerne skrive 5% her. Men 5% er jo det samme som 0,05. Sådan, nu har jeg skrevet et tal ind her. Så man kan skrive tekster, og man kan skrive tal ind i cellerne. Jeg vil gerne formatere det her tal, så det bliver vist som et procenttal. Så jeg højreklikker og vælger formatere celler. Og så i fanebladet tal finder jeg procent og sætter antal decimaler til 1. Sådan. Ja, så har jeg lige skrevet to kolonneoverskrifter her i celle A3, A6 og B6. X-kolonnen det skal være antal måneder og Y-kolonnen antal kaniner. Så jeg starter med at indsætte mine X-værdier, og vi starter med måned 0 fra starten. Og så 1, 2 og så videre. Og det kunne jeg selvfølgelig godt fortsætte med, men jeg kan også få Excel til at udfylde det her mønster nedad. Jeg markerer de tre celler her, og så hernede i venstre, i højre nederste hjørne, så skal jeg lige sørge for, at markøren ser sådan her ud, sådan et sort plustegn. Og så holder jeg venstre musetast nede og kører nedad, kopierer nedad et stykke vej. Sådan. Og så indsætter Excel automatisk tallene 3, 4, 5 og så videre nedad. Ja, så er jeg nået til min Y-kolonne, som altså er antallet af kaniner. Og ved starten, der kan vi jo sige, at der var 100 kaniner, så jeg skriver bare 100. Og så vil jeg gerne have Excel til at beregne antallet af kaniner for de næste måneder. Så nu skal jeg indsætte formel i celle B8. Og en formel starter altid med lig med. Og jeg regner jo med, at kaninkolonien den vokser med 5% per måned. Det vil sige, at jeg skal have lagt 5% til de 100 her. Så jeg kan jo sige, at det er antallet af kaniner den foregående måned. 100, altså det der står i celle B7. Plus 5% af de 100 her. Og 5%, jamen det har jeg jo stående heroppe i celle B3. Og dem skal jeg gange med de 100, altså det der står i celle B7. Sådan, så her står altså, at antallet af kaniner efter en måned, det bliver beregnet af antal kaniner måneden før. Plus 5% af antal kaniner måneden før. Så trykker jeg enter. Jeg skal lige lave en lille justering, fordi nu går jeg så op her i formellinjen. Det er lidt nemmere at justere herop. Fordi at når jeg refererer til celle B3, så vil jeg gerne låse referencen. Lige om lidt, når jeg kopierer nedad, så vil jeg helst ikke have, at celle B3 pludselig bliver ændret til B4 og B5. Så jeg stiller mig lige før B'et i B3. Og så taster jeg et dollartegn. Og mellem B og 3 skal der også være et dollartegn. Sådan, det kan man se hernede. Så der nu er referencen til celle B3 til vækstraten låst fast. Så trykker jeg enter. Og nu kan jeg så kopiere den her formel nedad, ligesom før. Sørg for, at markøren er sådan et plus, og så kopierer jeg nedad. Sådan. Og så får jeg beregnet antallet af kaniner hernede. Jeg fortsætter i den næste video.